så har Sønderjylland fået et landbrugsmuseum i Sønder Hygum ved Rødding. Landsbyen Sønder Hygum, ikke langt fra Rødding i Sønderjylland, fik en ny attraktion her i weekenden. Denne gamle gård, nu indrettet som landbrugsmuseum. Gården er 120 år på bagen, og det var en kreds af historisk interesserede, der mente, den var ideel til museumsformål. Udviklingen løber nemlig stærkt. Skulle ting og sager fra selv den nære fortid bevares, skulle det være nu, og resultatet blev en selvejende institution. Her et kig ind i gårdens kalekammer. Værktøj, redskaber og maskineri fra den gang. Der er masser af ting at kigge på og studere. Hvorfor gør I så noget som det her? Er byen ikke for lille til det? Nej, det hænger betydning med, hvor stor by er, for vi har jo stor opland, og vi får jo redskaberne næsten fra hele Sønderjylland, selvom det meste af det kommer herfra. Men vi har hentet redskaber her nede jo altså, nede ved Tønder, så opland er stor nok. Og vi går ud fra, at det skal være en landbrugsmuseum, det er dækket hele Sønderjylland. Det har kostet godt 250.000 kroner at skabe Landbrugsmuseet i Sønder Hygum, og mange har skudt penge i den gamle gård. Fårene er tilfredse med at græsse, men museumsfolkene er først helt tilfredse, når der også bliver råd til et gammeldags stråtag.